aftenens anden kamp. Det er en kamp, der bokses i mellemvægt, og den er berammet til 8 omgange. Vi skal lidt ud for landets grænser på denne aftens kamp. Fra Algeriet i det blå hjørne skal vi byde velkommen til Amir Amari. Han er 30 år og bokser i aften sin 24. kamp. Han vejer 1,73 kg. Men de foregående har Amir vundet på træs og tabt sin næse. Amir var sidste gang i Paris den 27. marts i år, hvor han tabte til Robert Rosny. En stor hånd og en bare velkomst her i Brøndby Hall til i det blå hjørne Amir Amari. Og her er det så fra Algeriet Amari. En 30-årig bokser med 23 kampe, 13 sejre, 9 nederlag og 1 uafgjort. Han møder i det røde hjørne Shanadi Golovkin fra Kazakhstan. Shanadi har en meget gloværdig amatørkarriere. Han går i aften som ubesejret ind til sin 13. kamp. Som amatør nåede Shanadi at blive senior og junior verdensmester ved de olympiske lege i Athen i 2004, vandt Shanadi en sølvmedalje. En stor hånd til herr Shanadi Golovkin i det røde hjørne. Og her kommer han så, Gennady Golovkin fra Kazakhstan, men i dag med bopæl i Tyskland i Hamburg. 12 kampe, 12 sejre, ingen nederlag. Af de 12 sejre har han vundet de 10 på knockout. Amatørverdensmester blev han i 2003 i Bangkok, hvor han undervejs knockout besejrede Lucien Bude, manden der i dag er IBF-verdensmester i supermellemvægt. Han var også med ved de olympiske lege i Athen i 2004, hvor han fik sølvmedalje. Og som kampleder til at styre har vi Hans Larsen. Og så er han jo trænet og kommer fra den samme stald og lejr som med aftenens tyske hovedkæmper, der skal op mod Kessler, nemlig Dimitri Sartison. Amari, 30 år, højde 1,75 og 19 sejre og 9 nederlag, hvor 5 af dem var på knockout. Golovkin 12-0. Der er ikke så meget at komme efter. Han har jo også vundet de asiatiske mesterskaber. Han er en uhyggelig god bokser her mod en mand, der er i mellemklasse, Amari. Men bokseren fra Algier har mødt flere store boksere, blandt andre François Bastien, som han faktisk boksede uafgjort med sidste år, men har tabt sine 2 sidste kampe på henholdsvis point og teknisk knockout, så det er en meget, meget stor opgave, han skal op på ud i her mod den olympiske sølvvinder og amatørverdensmesteren fra 2003 i de sorte bukser. Prøv at se, hvor koldt og nøgternt Golovkin tager bestik af sin modstander og forivrer sig slet ikke, hvis vi tænker tilbage på kampen før. Mens bokseren fra Algier klogeligt pakker sig ind bag dobbeltparader, stoler på sit lette benarbejde og så svejer i hoften for at komme væk fra en mand, som han på forhånd ved har stoppet 10 ud af 12 modstandere. Det venstre jab her skal nok gøre underværker og bane vej for et højre kryds. Forsøger som med venstre uppercut. Nede til højre sidder Ove Olsen.
En af sidedommerne, gammel amatørbokser. Han har ikke lavet ret meget med andet Amari end at passe på sig selv. Og alligevel fik Golovkin her en venstre uppercut lige ind under paraderne. Man undvigelser og god dyb venstre fra kazakhstaneren. Fuldstændig dominerende med et klart overblik. Første gang, at Amari forsøgte noget efter en første omgang, hvor han meget fornuftigt, synes jeg, har pakket sig ind og forsøgt at se, om man kunne finde mindste muligheder hos manden her fra Kazakhstan. Пристреливайся и почаще двоечки бей по животу правой. Ты думаешь. Левый прикрыл. Правый снизу хорошо. Prøv at se her. Forsøger med venstre uppercut. Prøv at lægge mærke til, hvordan hagespidsen ligger ned mod brystet, uden han stanger i modsætning til den kamp, vi så først. En pryd for boksesporten. Næsten udflettet er han i ansigtet. Hans træner, Magomed Shabura. Han har endnu aldrig været ude i en titelkamp af betydning, som professionel vil jeg mærke. Det er virkelig et kommende verdensnavn, vi ser det her, tror jeg, i Gennady Golovkin. Spørgsmålet er, hvor godt han kan blive promoveret fra Universumstallen i Hamburg. Bare 26, eller ikke bare 26, er en udmærket alder for en bokser, 4 år yngre end modstanderen fra Algier. Det, som Amari har mest travlt med, det er ganske enkelt at forsvare sig, og paraderne ligger op, og albuerne ligger og beskytter ham. Og der er meget, meget få huller i hans defensiv. Næsten intet tør han våge, manden fra Algier i de røde bukser. Mens vi ser den her opvisning, skal vi så til de seere, der først har fået åbnet nu. Lige slå fast, at der er altså 11 kampe programmet, 4 titelkampe, en VM-kamp med Anita Christensen, en EM-kamp med Vinny Skovgaard, en kamp om det nordiske mesterskab, og så altså den store VM-kamp mellem Saty Song og Mikkel Kessler, og den er berammet til at begynde omkring kl. 23 i aften. Meget, meget ensidig forestilling. Det pæneste og bedste, der kan sige som manden for Algier, det er, at han ikke tager nogen chance. Han passer på sig selv, men det bliver der ikke nogen stor kamp ud af. Så må vi i stedet glæde os over, at vi her i anden omgang ser en mand, som efter min mening på et eller andet tidspunkt vil gå ind også og blive professionel verdensmester. Akkurat som han har været hos amatørerne. Han er frygtindgydelig god. Det vi så ikke får set i aften, det er, hvordan han er under pres. I finalen ved de olympiske lege i Athen, der tabte manden til højre her til russeren Gaibar Bekov. Men på vej i kvartfinalen var det, der slog han det store navn som professionel nu. Den amerikanske supermellemvægter, altså ligesom Mikkel Kessler, Andre Dirrell.
Han vandt han over i semifinalen, var det. Dirrell, der i dag er et af de hotteste super mellemvægtsnavne i Mickey Kister-klasse i USA. Med 15 kampe, 15 sejre har Dirrell haft, 10 af dem på knockout, og han var altså ler i hænderne på denne herre Golovkin, da de kæmpede ved OL i Athen for 4 år siden. Не разводится, да, руки держит, да, там. Да. Попробуй это. Раз, два, три, четыре. Туда, да. Раз, два, три, четыре. И здесь, когда выскакивает, вот он, заметил, он правый боковой, правый направо. Чуть-чуть шажок. Jeg skal ikke gøre mig klog på, hvad der bliver sagt i ringhjørnet, men hvis jeg skulle sige noget til Golovkin i hans forsøg på at åbne den her modstander, der mest af alt ser ud til at forsøge at gå tiden ud de 8 omgange, der bliver rammet, så må det være, at der skal mere dybt arbejde til. Et par leverstød og noget dybt arbejde, som kan gøre, at Amari bliver nødt til at sænke paraderne, sådan så der bliver åbnet op til kæben. Tredje omgang er en ensidig forestilling, men en boksenydelse set fra Golovkins side mod en mand, som indtil videre ikke har ageret andet end sandsæk for Golovkin. Amari har været professionel i 5 år og kender gamet og er en mand, der er vant til at bokse på fremmed grund, så ved lidt om, hvordan man skal beskytte sig selv, når man er i stormvejr. Ja, en god dybde var der i den venstre hånd fra manden fra Algier. Bokseren fra Kazakhstan, lige så udmærket han er, lige så meget er han et produkt af, han har sagt, den gamle sovjetiske bokseskole, oprejst, stilfuld, elegant, men en anelse mekanisk. Ja, det var god den venstre, den gik udenom paraderne, og der skulle man bare have fulgt op med en dyb højre. Der var plads til mellemgulvet. Ja, på den stil, som Golovkin lægger ud med nu her, så ser det ud som om, at i stedet for at fortsætte de pointscoringer, som man har haft i starten, at han nu går efter at cutte Algier-bokserens retræte, og så forsøger at få en afgørelse før tid, i stedet for at gå 8 omgange igennem med en mand, som mest af alt er interesseret i at pakke sig ind. Og i den første lille times tid, stævnet har været, der har det jo altså været Thomas Hansvold, der vandt for Norge, der vandt over argentineren Garay, og her er der altså en mand fra Kazakhstan, der er på vej, ser ud til mod en sejr mod Algeriet. Men den næste kamp kommer der et spændende dansk navn, et helt nyt navn næsten, Kasper Bruun, der bare har haft 2 kampe, men en mand, der alene har ladet sig inspirere af Mikkel Kessler. Jeg er meget, meget spændt på at se ham i aftens 3. kamp i letvægt mod italieneren Roberto Priore om et øjeblik. Левым боком, видишь, как болтанул хорошо. Поэтому это... Печень почему не бежит? Далеко. Далеко? Ну, подойди шагом. Подойди шагом. Разок туда, а потом уже боковой на голову. Да? Ja, det er lidt af en rebus, det er et puslespil for bokseren fra Kazakhstan at finde ud af, hvordan han skal åbne de her dobbeltparader. Jeg kan kun se én mulighed, og det er altså det dybe arbejde. Eller også så skal han de ganske få gange, hvor Amari våger sig ud i noget, der skal han altså tage den lille blottelse, der kommer
Men man må medgive Amari, at selv når han bruger den ene hånd til at angribe med det yderst sjældent, så ligger den anden helt op under hagespidsen. Som gardering. Altså Golovkin i sorte bukser mod Amari fra Algeriet. Golovkin fra Kazakhstan. Klart foran på point. Og må ikke vi arbejder imod og lurer på at få aftens første knockout-sejr. Det er i hvert fald det, som Golovkin stræber efter. Jeg tror bestemt ikke, han vil være tilfreds med bare at hente en pointsejr hjem mod en mand med så relativt få våben som Amari. Men selvom det er en ulige kamp, så synes jeg, det er al ære og respekt værd, at man får så stort et boksenavn på programmet som Golovkin. Det er absolut en mand, som vi også som professionel vil komme til at høre mere til i fremtiden. Men sandt, når Amari nu ikke her forsøger at komme imod offensiv, fik faktisk lige ramt kazakhstaneren en enkelt gang ret alvorligt. Udmærket tung kropslag, lige ved at være for langt omme, men den bedste omgang endnu for manden fra Algier. Baggrunden Torben Seemann, en af sidedommerne. Det er mig lidt ubegribeligt, at han ikke forsøger at finde det højt slag, og så støder dybt her, hvor han havde fanget Amari over i ringhjørnet. Ligesom om han stivner nogle gange, når muligheden er der. Golovkin i sorte bukser. Blev han ramt? Så ikke helt ren ud for den vinkel, vi så det her, men ingen tvivl om, at kazakhstaneren var ramt. Så brokker Amari sig over, han fik et nakkeslag, samtidig med at Golovkin med det samme fylder op og svinger og hugger sin højre hånd ind forbi paraden. Sådan, her fanger han med ringhjørnet. Så var han for alvor ved at komme i store vanskeligheder, Amari. Amatørverdensmester, OL-sølvvinder og ubesejret som professionel. Ikke denne her, men denne her. Har jo også været juniorverdensmester helt tilbage til år 2000. Og her ser vi faktisk kazakhstanerne blive ramt fra Amari. Og igen en flot venstre her fra Amari. Kommer først ind lige at strejfer med højre hånden, og så følger han eminent op med venstre hånden. Og med det samme forsøger kazakhstanerne at gå imod offensiv og trænger Amari op i ringhjørnet, men prøv at se, hvor rutineret Amari. Han dukker efter min mening for dybt, så holder han med venstre hånden, og så drejer han snurrer rundt om sig selv som en snurretop og kommer væk fra vanskelighederne. Det er en mand, der kan sit erhverv. Ja, altså kampen berammet til 8 omgange, med de slag, som han trods alt kan Amari, så synes jeg, det vil være dristigt morsomt og også underholdende, hvis han i stedet for at gemme sig og pakke sig ind derinde, vil gå i åben fight med. Han bliver overbevist om, at han formentlig nok vil blive stoppet, men så vil vi i hvert fald få et drama til at afslutte en kamp på, som stort set har tilhørt Kazakhstan-bokseren.
Men altså, hvorfor skulle Amari begynde at spille hasard med sit helbred og sin position, når han indtil videre har gået 4 omgange med et så stort navn. Et pointnederlag til Golovkin vil være mere irriterende at komme hjem til Algeriet med for Amari. Dækker så utrolig godt af mig. Prøv at se, hvordan hans albuer, de faktisk ligger ned og dækker mellemgulvet, samtidig med, at han også passer på hovedet og kæben ved at lukke. Det er ikke meget offensivt, han får lavet, men man må sige, at det er et godt studie i, hvordan man passer på sig selv. Mange en bokser kunne lære den her defensiv. Hvis han så også havde en offensiv, så begyndte det at være interessant. Og det vi får set, der mangler hos Gennady Golovkin, det er faktisk, at han indtil videre ikke har været i stand til at udnytte de få gange, hvor Amari har angrebet. Der skal han altså være kold, og så bare tage det angreb fra Amari, og så kigge hullet ud, og så klippe til en gang hårdt og brutalt. ...10 sekunder. Kan altså også tåle en på næve. Golovkins modstander Amari her. Det er jo interessant at se, at ved OL i Athen i 2004, der vandt manden til venstre i billedet, der vandt han altså i en semifinale over André Dirrell. Forholdsvis let, og siden der er Dirrell altså blevet et større navn som professionel i USA, end kazakhstaneren er blevet hos Universum i Hamburg i Tyskland. Dirrell er altså et af de navne, som amerikanerne venter så meget af i supermellemvægt. Måske med tiden en kommende Mikkel Kessler-modstander. Den her kamp, den er altså i klassen lige under Mikkel Kesslers vægtklasse mellemvægt. Men når han spiser sig lidt op, den 26-årige Golovkin, så kunne jeg som godt forestille mig, med den højde han har, at han også kunne markere sig i supermellemvægt, hvis det var det, han ville stræbe efter. Har rækkevidden og højden til det. Mangler stadigvæk lidt muskler på kroppen. Silver udmærket af bokseren fra Algier, udnytter tårerne og undviger. Bruger faktisk tårerne sådan næsten i, skal vi kalde det en gammeldags rope-a-dope-taktik, som Muhammad Ali for årtier siden gjorde, når han var trængt op i tårerne. Så tager han det sving med, han kan få ved at tage afsæt fra tårerne. Men det er ikke meget, at Amari har lavet offensivt. Det er enkelte slag, som det vi så i forrige omgang, tror jeg det var, hvor han går ind og klipper rent med venstre hånd, efter at have forsøgt sig at åbne med højre hånd. I gengæld er hans benarbejde fremragende, dansende lidt til bens. Og i øjeblikket har Golovkin simpelthen svært ved at fange ham. Det fortæller altså en hel del om en stor bokser fra Kazakhstan, som har meget at lære i et professionelt game endnu. Det er altså en mand her, der kun har vundet 13 ud af 23 professionelle kampe.
Godt nok er det en positiv statistik, men det er ikke en statistik, som på nogen måde er imponerende, hvis man skal til tops i international boksning. Og det er selvfølgelig meget, vi taler om, hvor Golovkin har 12 kampe, 12 sejre, 10 på knockout. Og vi er i 6. omgang, 3. sidste omgang. Skal han ikke have knockout-sejr med hjem herfra i aften også? Han står tung, han står godt, Golovkin, men han kan ikke rigtig finde dåseåbneren til, hvordan han skal komme ned og så få åbnet for alvor. Sådan lidt blandede, sporadiske klapsalver her, hvor publikum for alvor er begyndt at trænge ind i Brøndbyhallen. Hele 3,5 timer før vi forventer, at Mikkel Kessler skal i ringen mod Sadison. Der er højre hånden her for Kazakhstan-bokseren, der går ind og forsøger med dybt arbejde venstre sving. Så taber han overblik og slår lige ind i paraderne. 3 gange i træk. Alles links. Седьмой раунд начинается. 2 раунда, да? Аккуратно. Samme mønster, som vi har set hele tiden. Her, hvor vi er i næst sidste omgang. Han går ind og rammer Golovkin, men fylder ikke op. Prikker venstrehånden ind, kommer også ind med højren, men der skal han altså jagte ham til bunds. Det gør man, hvis man er professionel. Så slipper man ikke sit offer. Og en del af sandheden om den her kamp, det er faktisk, at Amari har et bedre benarbejde end Golovkin. Golovkin ligger i det, jeg kalder den gamle sovjetstil, selvom fra Kazakhstan, i en fuldstændig fastlåst udgangsopstilling med venstrefoden forrest, og så nogle hurtige step, hvorimod bokseren fra Algier, han danser til alle sider. Jeg prøver at løse op sådan. Golovkin. En reaktion af Golovkin, der lige der fik hovedet væk til den her vilde tornado fra Amari og igennem luften. Glimrende kombination fra Golovkin. Ikke rigtig bund i slagene ved den lejlighed. Tempoet er skruet op. Så stivner han derinde i midten af ringen. Følg nu op. Sådan. Følg op. Bliv ved. Fremad mod ham. Sådan. Det der med at sende stød afsted og så stå og beundre det arbejde, man har lavet. Det duer ikke. Der skal ske noget non-stop. Videre. Fremad. Sådan. Ja. Efter ham. Det er svært at fange af mig. Og når han så kommer lidt i vanskeligheder ind på halvdistancen, så lukker han sin modstander. Ja, der er rigtig at kamplederen her går ind og påtale det. Helt korrekt set. Han låser Golovkin.
Kunne vi så ikke være enige om her med 15 sekunder tilbage af 7. omgang, at Golovkin i de sidste 3 minutter, der venter i 8. omgang, at der skulle sætte alt forsigtigt over styr, og så bare kværne derud af i håbet om at få sin 11. knockout-sejr. Last round. Да. Ничего нигде? Печень. Нормально. Аккуратно. Er der ikke bund i slagene, som de her slowbilleder klart afslører? Ikke de første. Den var oppe i panden, den er okay. Den er også god nok. Den går direkte gennem paraderne 2 gange, højre hånden. Og så ser vi en rutineret bokser, der går ind og låser. Der mangler også en lille smule temperament, synes jeg, i Golovkins ringhjørne. De er nøgterne, de er stille og rolige, men de skulle meget, meget hellere se at sætte det i ham. 8. og sidste omgang. 3 minutter tilbage. Ubesejret Golovkin med 12 sejre, 10 af den på knockout. Skal han blot vinde på point, eller er han på vej mod sin 11. knockout-sejr? Jeg tror ikke, han kan låse manden fra Algier op. Han er gennemrutineret, han er snu, pakker sig ind op og tager de få blottelser, der kommer. Han taber den her kamp, manden i det røde bokser Amari, og får her en henstilling for at slå i nakken, men med de begrænsede offensive midler, han har haft, der synes jeg faktisk, han har gjort det udmærket. Han er op mod en mand, der er en helt anden klasse internationalt set, end han selv er, men han får meget ud af lidt af Marit. Op med hovedet. Det var 2 venstre jab ind. Og højrehånden, den var helt frossen. Den kom slet ikke. Et skridt tættere ind på ham. Tættere ind på ham. Der. Og så... Ja. Det er jo meget fortjeneste, at han får snodet sig og rodet sig ud af det her ved at holde og ved at lege snortop. Med et minut tilbage, så får han danset sig igennem den her kamp med mig. Han har bestemt heller ikke glaskæbe. Kan tage en øretæve. Men har faktisk tabt 5 kampe på knockout i karrieren, så der må altså være nogen, der kan ryste ham for alvor. Det har han så lært af, fordi han glider meget godt af på slagen her i kraft af sit formidable benarbejde. En nydelse at se en undertippet bokser mod en olympisk sølvvinder og amatørverdensmester i den grad i det mindste komme levende igennem kampen. Det Golovkin mangler. Han kan utrolig meget, men han mangler variation, han mangler glød, han mangler lidt galskab og lidt temperament. En fortrinlig bokser, det siger sig selv. En mand, der er verdensmester hos amatørerne, juniorverdensmester, olympisk sølvvinder. Men altså, der mangler altså lige det der drive og den nerve og den galskab, som skal til at se. Se det pæne oven, han går ind og rammer. Men der skal altså give sig 110%, der blev ved med at følge op, også efter han har slået huller i luften. God rundvise fra Amari.
Og så går Amari ind og låser, ikke? Det er fuldstændig klassisk, det han laver. Amari passer på sig selv. Der er en venstre, der går gennem paraderne. Den tager væk med sit gode benarbejde. Dukker. Leverstød, der fejler her for kazakhstaneren. Det bliver selvfølgelig en meget klar pointsejr, det bør det gøre. Men der er altså lidt at polere af igen, hvis han skal gøre sig gældende på den professionelle verdensarena, som han gjorde hos amatørerne. Og så er han altså samme træner som Dmitri Sartison, som Kester skal møde, og det jeg sagde her om Golovkin, det var, han var lidt mekanisk i stilen, og det er lige præcis det, som Kesters kommende modstander kl. 23 i aften også er blevet beskyldt for at være. Nærmest som om han har trukket op. De er altså fælles trænere, den her mand og Sartison. Så skal vi ikke sammenligne Sartison og ham, men de kampe, jeg har set på video med Sartison, der har han haft et glimrende højre hook. Og også en udmærket bokser med kortere rækkevidde end Mikkel Kessler. Han bør ikke kunne gå tiden ud med Kessler, men en af de svagheder, han har haft, det er den samme svaghed, som jeg ser her hos Golovkin, at han bokser en smule stereotyp. Lad os høre. Den bokses i mellemvægt og gik 8 omgange. Torben Seemann har 79-72. Ove Ovesen har 80-72. Søren Saugmann har ligeledes 80-72. Og alle til fordel for i det røde hjørne, Gennady Golovkin! Ja, den ventede overbevisende sejr 80-72, var der et par dommer, der havde kunne høre her. Selvom Augustiken i Brøndby, han bestemt ikke er den bedste. Men en klar sejr til Golovkin selvfølgelig. Og en Amari, som er sikkert meget tilfreds med, at han kan tage hjem og fortælle, at han har gået tiden ud med et så stort navn, som han alt andet lige er, Gennady Golovkin.